ikke under. Det gør jeg også. Hvis han ikke gider. Og den her, den skal du passe på. Den kan man putte i en juledekoration. Den er flot. Ja, den har jeg været på sine gang, men jeg har også mange andre derhjemme. Den gik bare lige lidt i stykker. Det var fordi den røg derude. Ja, det var det. Og jeg er bange for, at morgen kommer til at pakke det forkerte ind. Fordi at vi har købt noget, men så købte vi også noget til mig, og jeg håber, at hun pakke noget af det i. Der er 3 batterier. Er det batterier? Ja. Det kan være det til lygten måske. Ja, det er det. Hvem har pakket den her ind? Hun pakker godt ind, det tager var. Ja, det var batterier. Ej, hvor En godt. god. Det var smart som det. Et til lommelygten. Ja. Tak. Okay, der til sig. Det er ITB. Okay, så lægger jeg den her. Eller du kan også bare putte på juledekoration, eller nej, dekoration. Og der er for, hvad jeg ønsker. Tobias, jeg ved godt, du tager. Jeg ved godt, du tager video af os. Ja. Og undskyld, jeg til. Og det er ikke noget, jeg selv har bestemt. Så jeg ved ikke engang, hvad der er i. Ligesom kærner, så er det igen, da jeg har fået en invitation til at åbne min kort. Ja, vi har bare nogle ting derhjemme, og jeg ved ikke, hvad jeg åbner. Hvor er den sød. Det er sådan, du kan tegne, det er stået med, tror jeg. Tak, Ida. Jeg vidste ikke engang selv, hvad der var. Ja. Ida? Det er fejl. Okay, så kan rejse behøves du ikke at dreje, nu ved vi jo bare, det er ærligt til sidst. Hvad er det? Et postkort? Ja, selv prik. Nå! Det er et postkort. Og det er bare. Er det dine? Nej, her. Det ser godt fast, man. Okay, jeg har optaget den der. Og snyder du. Jeg har lavet optaget den, når jeg bestilte den, var. En lille special. Må jeg se. Hvad? Må jeg have den? Så åbner jeg altså lige mit postkort. Ja. Du kan få den her. Det var fordi hjemme hos min farmor. Så da de holdt jul, der skulle man altid starte med gave, fordi i postkortet stod der nemlig, hvad det var, der var i, så man skulle altid starte med gave. Okay, jeg vil godt læse det. Jeg er ved din tur. Der er jeg andre. Kan du læse det nu? Okay, det kan jeg godt læse. Det er også sødt. Det er rigtig sødt. Jeg synes, du skal gemme din kort. Okay, jeg synes, det er noget noget. Ja. Ligesom. Prøv at være forsigtig, hvis der er den. Der er i hvert fald noget, der er ret på ja, så går jeg meget hellere på kisten. Skal du ikke også bruge kistemærken til at putte på en eller andet? Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg bare vil putte det på det der postkort, jeg fik af Lærke. Hvad er det, jeg fik af dig? Ja. Det er bare nemmere. Så skal du bare lige huske at dukke. Sådan lidt smørret på. Vi havde ikke noget gave på. Okay. Det er pak eller hvad? Så kan du også lave en kæmpe tegning på det der ødelagte. Og sådan en har jeg allerede. Med i Så er det bare i den.
Det er godt lavet. Og hvor er du en skraldespand nu? Nå,